Så er vi vist ved at være klar til arkæologiske højdepunkter i 2020 på Odense Bys Museer. Det er vores anden forsøg med de her online foredrag, og jeg håber, at vi får en lige så god oplevelse, som vi havde sidste onsdag. Og jeg vil lige starte med at præsentere os, der er her bag skærmen. Det er mig, som hedder Maria Lauritsen, og jeg er museumsinspektør ved Odense Bys Museer. Og jeg sidder og arbejder med planlægning af udgravninger. Og det betyder, at jeg i større eller mindre grad har hånden på stort set alle de udgravninger, vi har ved museet. Og det er også derfor, at det er mig, der i dag sidder og præsenterer vores udgravninger. Og med mig der har jeg Kirstine Haase, som lige vil sige hej. Ja, jeg kan lige sige hej. Og det er mig, der styrer spørgsmålene i dag. Så, og jeg er også arkeolog, og nogle spørgsmål vil jeg svare på direkte, men de fleste vil jeg lægge ud, så alle kan se dem, så alle også kan se svarene. Men det kan være, at du vil sige lidt mere om det, Maria, hvordan det kommer til at foregå. Ja, det vil jeg i hvert fald. Som sagt, så skal I jo endelig bare spørge løs undervejs, og bare lige for at forklare, hvordan man gør det her med spørgsmål, så har vi lige en lille vejledning her. Hvis I kigger på jeres skærm, så oppe i højre hjørne, der skulle der gerne være sådan to talebobler. Og hvis man trykker på dem, så skulle der meget gerne komme sådan en lille skærm ude i højre side af jeres billede. Det er lidt ligesom en chatfunktion, hvor man kan stille spørgsmål, og man vil også kunne se de spørgsmål, der bliver stillet, og de svar, som Kirstine hun skriver til de her spørgsmål her. Så I skal endelig bare spørge løs, og så... Så håber vi, at vi kan svare på spørgsmålene. Men ellers så går vi bare i gang med aftenens show. Og ja, 2020. 2020 har jo været et mærkeligt år på mange punkter, hvor nogle af os har arbejdet rigtig meget hjemmefra. Men stort set alle arkeologerne, de har været i felten i rigtig, rigtig lang tid. Vi har nemlig haft travlt, og det er sådan, at vi har faktisk været ude på 20 forundersøgelser, og vi har haft ikke mindre end 30 udgravninger i år. Det skyldes hovedsageligt, at mange af vores forundersøgelser, dem har vi haft i 2019, og udgravningerne har vi så fået her i år. Noget af det, som har fyldt rigtig meget for os, det er jo den her gasledning, Baltic Pipe, forundersøgelserne forud for den. Og det har også været forundersøgelserne forud for motorvejsprojektet, altså udvidelsen af den vestfynske motorvej. De projekter har fyldt så meget, så dem vil jeg slet ikke komme ind på i dag. Dem tager vi næste onsdag. Så jeg håber, I holder ud og også kommer med der, fordi så er den dag dedikeret til resultaterne derfra. Men i dag, der skal vi høre om noget af alt det andet, som vi også har lavet på museet. Og vi kommer på ingen måde forbi alle udgravningerne. Så i stedet så har jeg udvalgt 4 forskellige udgravninger, som jeg synes er spændende, og som egentlig repræsenterer meget godt noget af det, som vi har gået og lavet igennem året. Og vi kommer også lidt rundt i vores ansvarsområde. Så jeg håber, at I vil synes, det er lige så spændende, som jeg gør. Og den første udgravning, den ligger heroppe ved Strib. Striben ligger lige nord for Middelfart, og udgravningen den ligger her i udkanten af Strib ved noget, der hedder Brogården. Her skal der bygges boliger, og derfor var vi med. Og her kan man se vores udgravningsfelt. Det her det er som det, jeg egentlig kalder for lidt for sådan en klassisk udgravning. Størrelsesmæssigt og fundmæssigt. Her kan vi se alle de her blå pletter. Det er stolpehuller, og det er ildsteder og affaldsgrupper, og hvad vi nu ellers finder. Og hvis man lige renser den her plan lidt, så det vi har tilbage, det er husene, hegn og hvad der ellers er konstruktioner. Og det vi kigger på her, det er en plads fra jernalderen. Vi kan se husene, og jeg håber, I kan se min pil. Vi har et fint hus her. Vi har dem faktisk liggende rigtig mange steder. I kan se, det er det, vi kalder for træskibede huse. Det er huse, hvor taget bliver båret af stolper, der står lidt trukket ind i huset, sådan at stolperne står frit inde i husrummet. Husene, de er dateres forløbigt til
til den ældre jernalder, og formentlig faktisk til før Romers jernalder, det vil sige perioden før år 0. Det er baseret på de her hustyper, og det er baseret på noget af den keramik, vi har fundet. Det, som er lidt specielt ved den her udgravning, det er, at hvis man kigger godt efter, så kan man ligesom se, at husene de ligger ligesom lidt på række. Jeg har lige taget et eksempel med, hvor det måske sådan fremgår lidt mere, hvad jeg mener. Det her, det er nede fra Skrillinge, nede i Middelfart, altså lige et par kilometer syd for. Og det er en rekonstruktion af sådan en række landsby, hvor man kan se, hvordan husene ligger lige så fint på række efter hinanden. Og det her med række landsbyer, det er et fænomen, som man især kender fra Jylland. Og det er faktisk ikke noget, som vi ser særligt tit på Fyn. Bortset lige fra heroppe omkring Lillebæltskysten, der forekommer de faktisk relativt tit. Og det vidner om, at man her har haft en tæt kontakt til Jylland. Og det giver jo rigtig god mening, der har ikke været langt over bæltet. Så på den måde giver det rigtig god mening. Og derudover, så skal man huske, at på Fyn, der har man det her store dødislandskab. Det som især ses ned omkring Vissenbjerg. Meget bakket område, hvor der har været skov gennem store dele af oldtiden. Og det gør, at passagen til resten af Fyn har faktisk været ret svær, og det har simpelthen været nemmere at orientere sig imod Jylland. Men ud over den her spændende række landsby, så kom der faktisk også en anden overraskelse. Og det er de anlæg, som vi ser her. Hvis man er vant til at kigge på arkeologiske anlæg, så ligner det faktisk lidt ved første øjekast sådan stolpehuller. Men der er det ikke. Det er faktisk noget så spændende som jernudvindingsovne. Altså ovne, hvor man har udvundet jern i. Og det er resterne af såkaldte slaggegrubeovne. Og det er sådan set ret spændende. Her er et rekonstrueret eksempel. Vores er lidt interessante i det, de faktisk er væsentligt mindre end den, vi ser her. Det er faktisk den gruppe, man ser her forneden. Slaggegruppen her. Det er den, vi har bevaret. Den er halv størrelse. De er kun omkring 25 cm i diameter. Men ellers så er princippet, at man har den her skakt, hvor man har noget myremalm, som man langsomt varmer op. Og igennem flere dage, så står det så og rister. Og så får man jernet til at løbe fra. Man får alle urenhederne fra jernen. Det samler sig i bunden af den her ovn som slagge. Og det er det spildprodukt, som vi har fundet. Og faktisk er vi så heldige, at vi har fundet 6 af de her ovne i den her udgravning. Det, der kan være rigtig spændende ved den her sag, det er, at de her ovne, de er som regel for det, vi kalder for romersk jernalder. Og hvis det viser sig, hvad der er meget, der ser ud til, at vores ovne er samtidig med bebyggelsen, så har vi faktisk de ældste kendte af den her type ovne. Jeg skal lige skynde mig at sige, at det ikke er Danmarks ældste eksempel på jernudvinding, men pt. Kunne det godt vise sig at være Danmarks ældste eksempel på den her jernudvindingsovn. Noget andet, der er ret specielt ved den her form for jernudvindingsovne, det er normalt, så ligger de frit i åbent område. Vi har nogle enkelte eksempler, hvor man kan se, at de ligger inde i en hytte. Der har det gerne været sådan 4 stolper, altså en stolpe i hvert hjørne. Men her på Brogården, der ser det faktisk ud til, at de ligger i nogle små runde hytter. Og det har vi altså heller ikke set før. Så det er vi meget spændt på at finde ud af, hvad det betyder. Og noget af det jo kun betyder, det er, at de her ovne måske har været brugt mere end én gang. Det har man eksempler på andre steder fra, men ellers er det i hvert fald rigtig meget at gøre ud af de her jernudvindingsovne. Men det er noget, som vi kommer til at arbejde videre med. Vi mangler at få kulstof-14-dateringer fra både bebyggelsen og fra ovnene, og forhåbentlig vil de kunne fortælle os, om de er samtidige eller ej. Og derudover så skal vi have lavet rigtig mange analyser af slaggerne for at finde ud af alt, hvad vi kan finde ud af om de her ovne. Og Christine, så må jeg jo hellere høre, at der kom nogle spørgsmål. Altså, der er simpelthen ikke kommet... Jo, det passer ikke. Der er kommet et enkelt spørgsmål, Maria. Ja. Og det er selvfølgelig nogen, der spørger ind til sværet. Så har jeg skrevet, at det taler vi om på næste onsdag. Så ja, men der er simpelthen ikke...
Der er simpelthen ikke andet at gøre, end hvis I vil høre om sværet, så skal I bare tune ind på næste onsdag. Ja, så vi lader den lige hænge der. Det bliver en cliffhanger. Ja. Men ellers så er der faktisk ikke kommet nogen spørgsmål, og det kan jo være, at man er velkommen til at stille spørgsmål til noget, du har sagt, selvom vi er gået videre til en ny plads. Så lad os bare fortsætte. Og hvis det bliver nødvendigt, så kan vi altid samle op til sidst, og så kan vi gå tilbage i slidesene, hvis der er nogle helt konkrete spørgsmål, vi skal gå ind i senere. Men så vil jeg skynde mig at fortsætte vores rundrejse, fordi jeg har rigtig meget at fortælle. Den næste plads, jeg gerne vil fortælle om, den ligger her ved Odense. Og det er ikke nogen hemmelighed, at rigtig mange af vores projekter i 2020 har ligget ved Odense. Det, jeg vil fortælle om i dag, det ligger her i den nordøstlige del af Odense, op ved Bullerup, ved noget, der hedder Markhaven. Og det her, det er et område, som vi startede i 2019 med forundersøgelserne, og 2020 har så stået på udgravninger. Og det var et område, som vi faktisk har haft rigtig store forventninger til lige fra start, fordi i det her område, der ligger et af museets første rigtige udgravninger, som blev foretaget i perioden fra 37 til 44 igennem altså flere kampagner. Og den blev foretaget af museumsinspektørerne Svend Larsen og Erling Albrechtsen. Og her der fandt man altså, hvad man ligesom anså for at være den rigtige første fynske boplads, hvor der både var huse, og hvor der var velbevaret kulturlag. Og det var virkelig velbevaret kulturlag med rigtig mange spændende fund, rigtig flotte metalfund blandt andet. Men der var altså også nogle virkelig flotte huse med lergulve og med de her flotte stensætninger, som man ser her på det her billede. Så noget af det, som vi jo synes var rigtig spændende ved at komme tilbage til sådan en plads her, det var at finde ud af, hvad sker der, når man har et område, som har været intensivt dyrket i, for det her vedkommende må det jo blive tæt på 70 år. Hvad der er tilbage, når vi kommer og kigger. Og nu kan vi jo lige kigge på det her kort her. Her er jo en af de meget fine metalfund, der er kommet fra det her kulturlag. Men hvis I kigger på det her kort, så kan I se, at de her blå pletter, man ser her, det er de gamle udgravningsfelter. Og så kan I se, at der er en sværm af sorte stjerner. Og hver stjerne repræsenterer et metalfund. Og det er jo helt tydeligt, at der er rigtig mange fund herude. Hvis man så kigger på luftfotoet her, så kan man også ligesom se, at der i det her område her er en meget mørk farvning af jorden. Og det skyldes altså ikke kun, at det er ved at blive pløjet, men man kan godt fornemme, at den også løber ud i det her område her. Og det har vi jo tolket som om, at det er det her kulturlag, der er under opløjning, hvilket også kan forklare den her store sværm af detektorfund, at det simpelthen er fund fra det her kulturlag. Men det var jo noget af det, vi skal ud og påvise, og det er også noget af det, jeg vil komme tilbage til i slutningen af den her plads her. Så nu vil jeg i stedet fortælle, hvad vi har fundet. Og her der ser I området. Projektområdet er pænt stort, og jeg vil lige skynde mig at sige, at de her sorte pletter, det er alene de konstruktioner, vi har fundet. Vi har fundet rigtig, rigtig meget herude i det her område her. Så jeg vil lige prøve at se, om jeg kan ridse historien sådan kort op. Og det man kan se, det er, at den ældste aktivitet derude, den er fra bondestenalderen. Vi har nogle enkelte huse fra Neolitikum, og vi har nogle enkelte affaldsgrupper, hvor der blandt andet er noget keramik i fra bondestenalderen. Men det er sådan lidt spredt fægtning, det er ikke på nogen måde massivt til stede herude. Det samme er tilfældet med bronzealderen. Der har vi formentlig også et par huse, der kan knyttes til. Og så har vi faktisk helt nede i den sydlige del af areal, der har vi nogle kogestensrækker. Det er nogle rækker af jordovne, som især knytter sig til bronzealderen, og som man har brugt til at lave mad i, og i nogle tilfælde også har brugt i forbindelse med for eksempel sammenkomster og lignende. Derudover så har vi faktisk også fundet en bronzeselt, altså en lille økse af bronze. Men igen,
Det er ikke det, der er det helt markante indslag. Det kommer nemlig i jernalderen, og det er også jernalderen, vi kommer til at fokusere på her. Hvis vi starter med den ældste del, så har vi det liggende heroppe mod nord, hvor vi har nogle enkeltliggende gårde. De er fra før romers jernalder, altså igen fra perioden før år 0. Og det er lige sådan nogle ret klassiske gårde, vi har liggende her. Vi har nogle hovedhuse. Vi kan se dem her, hvor vi har indgangsstolperne. I kan se, de minder meget om dem, som vi også havde oppe i Strib. Det her er endda et lidt lige vil sige bedre eksempel. Vi går lige en tak tilbage. Det er et lidt bedre eksempel. I og med her har vi faktisk en bevaret, eller i hvert fald delvis bevaret vægrøft. Det er ikke så tit, at vi ser det her på Fyn. Og så har man nogle mindre økonomibygninger, og man har en brønd. Og det er sådan meget klassisk billede. Dem har vi nogle enkelte gårde liggende af her oppe i den nordlige del. Så et fint lille indslag fra den ældste jernalder. Hvis vi så rykker frem til romersk jernalder, ældre romersk jernalder, som er perioden fra omkring år 0 og et par hundrede år frem, så har vi igen, vi har nogle enkelte huse, der ligger sådan rundt omkring. Det er ikke særlig markant, men til gengæld har vi to ret interessante grave. De ligger helt alene for sig selv, og det er såkaldte brandgrave. Vi kan se den ene heroppe på det her billede her. Det er ikke nogen specielle store grave, men det, der er interessant ved begge grave, det er, at der er tale om våbengrave. I den ene, der er der en meget fin lansespids, og i den anden, som er den, vi ser her, der har vi fundet en slagbule. Undskyld, ikke en slag, en skjoldbule og et svær. Og det er alligevel lidt specielt. Og noget af det, som vi arbejder med, det er, at vi måske har at gøre med nogle af personerne fra de grundlæggergårde, som ligesom har grundlagt den kommende landsby, fordi det er det næste, vi kommer til at høre. Men at det her ligesom er starten på, lige vil sige, det eventyr, som kommer til at ske fremadrettet. Og det hopper vi frem til nu, fordi når vi kommer op i det, der hedder yngre romersk jernalder og germansk jernalder, så lige vil sige, så sker der nærmest en eksplosion herude. Fra nogle enkelte gårde til det sceneri, vi ser her, hvor vi har, jeg tror, vi har samlet på det her over 200 konstruktioner. Det er gårdsenheder, som vi ser her, meget fine gårdsenheder med hovedhuse, økonomibygninger. Vi har rigtig mange brønde. Og når man sådan får talt det sammen, så ser det ud til, at vi samtidig har cirka 10 gårde. Det vil sige, vi kan her snakke om en regulær landsby. Og de her gårde er jo, man kan næsten se det, altså det er i flere faser, vi har dem. Så altså mange gårde, en landsby over en længere periode. Lidt ala det billede, som vi ser her. Der er faktisk rigtig gode bevaringsforhold ude i det her område her. Og det skyldes blandt andet, at grundvandet det står rigtig højt herude. Så vores brønde har været fugtige, og der har været rigtig gode bevaringsforhold for blandt andet organisk materiale. Så det er nok ikke, fordi det kommer som en stor overraskelse, men man har i hvert fald haft kvæg herude, fordi det vi ser her, det er en tøjerpæl, en ret fin, velbevaret tøjerpæl fra en af brøndene. Så man har i hvert fald haft brug for at tøje sit kvæg, og formentlig så har landbrug jo fyldt rigtig, rigtig, rigtig meget for den her landsby her. Og det er da rigtig rart, at vi engang imellem også kan få nogle helt konkrete spor på det her landbrug. Men ellers så kan vi også se, at handel har fyldt en del derude. Vi har rigtig mange mønter, vi har rigtig mange denarer blandt andet, men vi har også det her ret fine stykke klipguld. Og så har vi altså også rigtig mange spor efter håndværk, og et af de finere eksempler er den her polersten, som man har brugt i forbindelse med bearbejdningen af metaller. Og det er jo altså ret spændende, at vi har en landsby, hvor man både har drevet handel og hvor man har haft håndværk. Men det er også en af de ting, jeg kommer tilbage til lige om lidt.
Udover selve landsbyen, så har vi også fundet en tilhørende gravplads. Og den indeholder 15 brandgrave, og det er urnegrave, som den vi ser her. Og så var det også, hvad hedder det, jordfæstegrave. Vi har 8 jordfæstegrave. Og gravene, de dateres til anden halvdel af den yngre romerske jernalder og til den ældre germanske jernalder. Og det, der egentlig er rigtig spændende ved de her grave, det er, at det er nogle meget rigt udstyrede grave. Der er både fibler, altså dragtnåle, der er perler, glas og rav. Og jeg vil lige vise et eksempel på en af de rigeste grave, som vi antager er en kvindegrave. Der er ikke nogen rester af mennesker tilbage i de her grave. Man kan næsten se det på det her billede, at det er meget fin sandjord, der er derude. Så alt kalken i knogler bliver lynhurtigt skyllet ud her. Og det betyder, at der absolut ingen spor er tilbage. Men der er altså rigtig mange spor af gravgaverne. Og som man kan se, så har vedkommende fået fine lerkrukker med. Og her, der kan man se, måske så vi kan pege på det, at vi har lavet et præparat. Det er det, man ser her. Og vi går ud fra, at det her område, det er lige omkring brystet på den afdøde. Og her, der har vi altså et virkelig pragteksemplar af en gravgave. Vi har 6 fibler, og det er dem, vi ser her, altså dragtspænder. Vi har en synål af sølv, og så har vi sådan rundt regnet 200 perler af glas og af rav, som man kan se. Man kan næsten se, hvordan de stadigvæk ligger som en kæde. Så en virkelig flot og virkelig, virkelig rig grav, som vi ser her. Og så for at vende tilbage til, jeg lige vil sige, locus classicus, Albrechtsens udgravning. Fordi det er faktisk der, vi går lige akkurat nu. Vi har været i gang der i 2 uger på den her plads her. Og det vi kan se, det er, at vi er kommet ned på det her kulturlag, som jo også blev fundet af Albrechtsen. Og det vi kan se, det er, at vores formodning om, at det var under oppløjning, det er ganske korrekt. Hvor det var 30 cm dybt i 40'erne, så er der nu ikke meget mere end 5-10 cm tilbage, hvor der er mest. Det bliver selvfølgelig afsøgt med detektor, og der er stadigvæk rigtig mange fine fund i det her kulturlag. Og nu er vi jo kommet så langt, så vi godt sådan kan begynde at tolke lidt mere på den her plads. Fordi der er ikke nogen som helst tvivl om, at det her er en plads, som genstandsmæssigt adskiller sig fra den normale jernalderboplads, hvis man kan snakke om en normal jernalderboplads. Der er simpelthen et meget, meget rigt fundmateriale. Og det, som man snakker om, det er, om der kan være tale om en form for central plads. Og en af tankerne er, at det er en plads, som skal ses på niveauet lige under Gudme. Vi har, hvad hedder det, Gudmekongen, som er den her virkelig, virkelig rige plads, det her stormandssæde. Og så har man en række pladser, som ligger lige niveauet under. Vi har sådan en som Markhaven, men man kender dem også fra Nyborg og fra Ringe. Og det, der måske kunne være tanken, det er, at mange af de her fine ting, de er kommet ind i Gudme, og så er de blevet distribueret videre til de her pladser fra Gudme, og at det er det, som vi ser her i Markhaven. Men altså, nu må vi se, vi arbejder videre pt, og vi glæder os rigtig meget til at se, hvad der kommer, når vi kommer helt ned under kulturlaget og ned til husene, og se, hvad der så er bevaret. Og så bliver det jo bare spændende også at få resultaterne af de mange naturvidenskabelige undersøgelser, der skal laves her. Blandt andet af indholdet af de her velbevarede brønde, fordi ud over de her sjove trægenstande, så er der jo også bevaret rigtig meget pollen og frøkerner og hvad man ellers kan tænke sig, der kan fortælle noget om det landskab og det natur, der var i området, og ikke mindst om, hvad der blev dyrket. Så der venter stadigvæk rigtig mange spændende resultater fra den her plads her. Og Christine, så kan vi jo høre, om der kommer nogle spørgsmål nu. Ja, men det er der, Maria. Og jeg tænker, at vi starter simpelthen med et par spørgsmål, som relaterer sig til udgravningen i Strib først. Ja.
Ja. For der kom lige et par stykker. Blandt andet det her fra Helle, som spørger, er der tegn på bearbejdelse af det udvundne jern i udgravningen? Altså, om vi har fundet nogle jerngenstande? Ja, nej, det er der faktisk ikke. Vi har faktisk ikke et ret stort materiale derfra. Vi har heller ikke, altså det kunne have været fedt, hvis man kunne have fundet nogle jernbarer eller et eller andet, men det har vi altså ikke. Det eneste, vi har, det er det her restprodukt, spildproduktet, altså slaggerne. Ja, og så er der nogle spørgsmål, som går på husene. Ja. Det første, det er fra Leif, som spørger om husene her, der ligger på række, om de er samtidige, eller om de er, følger hinanden, altså det er et produkt af en udvikling. Ja, det var et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Altså, vi kan se, at de fleste af dem kun har ligget der i en enkelt fase. Og spørgsmålet er så selvfølgelig, om de er samtidige. Det er lidt svært, fordi man kan ikke, der er ikke noget, der forbinder dem internt. Men vi formoder, at flere af dem er samtidige. Men det er noget af det, som vi håber på, at de her kunstner 14-dateringer kan hjælpe os med at afklare og finde ud af, i hvor lang en årrække har plasten fungeret. Så kan vi måske blive lidt klogere på, hvor mange af de her huse, der er samtidige. Ja, og det næste spørgsmål, det er lidt i samme tråd. Og vedkommende, der har stillet spørgsmål, er anonymt, så det er ikke for at være uhøflig, at jeg ikke siger, hvem det er. Men vedkommende skriver, du talte tidligere om rækkelandsbyer. Ved man, hvorfor husene blev opført på række? Det er et godt spørgsmål. Godt spørgsmål. Det ved man formentlig, men ved du hvad, den bliver jeg simpelthen nødt til at vende tilbage til. Ja, det er jo det, vi kan. Skrive spørgsmål inde på vores Facebook-side, og så skrive svaret der. Og det vil jeg meget gerne svare på, men jeg vil også helst svare sandfærdigt, og jeg tror, det vil blive gætværk, hvis jeg begynder at sætte og udbrede mig alt for meget om det. Lige nu i hvert fald. men så kan vi faktisk gå videre til, til markhaven. Og nu vil jeg lige, jeg kan se, at der er kommet to spørgsmål mere, dem vil jeg lige udgive, før vi går videre til spørgsmålene, skal vi lige se. For der kom et med hensyn til strib, hvor Sten han spørger, er der i strib ingen metalting, for eksempel kuglefibler, som kan datere stedet til før romersk jernalder? Altså har vi nogle genstande, der antyder rum før romersk jernalder? Vi har ikke nogen metalfund. Vi har noget keramik, der daterer det til før romersk jernalder. Men det er faktisk det. I det hele taget så er genstandsmateriale for strib, jeg vil ikke sige overraskende lille, men det er ikke en plads, som vrimler med fund, det er det ikke. Så vi har noget keramik, der kan datere det til før romers jernalder, og det er virkelig, altså keramik er en rigtig god ting at datere på. Der har været rigtig meget mode inden for keramik igennem alle perioder, og det gør, at man faktisk kan datere ret præcist. Men vi har ikke nogen metalgenstande. Som sagt, det eneste, der minder lidt om metal deroppe fra, det er de her slakker. Og dem kan man altså desværre ikke bruge til at datere. Nej. Og der blev også gået med detektor på udgravningen der ved strib. Så det er simpelthen nok sådan, det er. Men der er jo så også nogle spørgsmål, som går på markhaven. Så lad os tage nogle af dem. Og det er Rikke, der spørger, i forhold til metalfundene, er dateringen så primært den samme som den ældre udgravning, og hvor bred er detektorgenstandenes datering? Ja. Vi har faktisk... Giver det mening, altså, det spørgsmål? Ja, ja det giver god mening. Yes. Sådan helt generelt, så har vi faktisk, altså hvis man kigger på det samlede materiale af detektorfundene, så har vi faktisk en relativt bred datering. Jeg tror faktisk, altså dybest set, så er det ældste detektorfund, vi har, det er den her bronzeselt. Så de går helt tilbage til bronzealderen. Men ellers, så starter vi i ældre romers hjernealder, så vidt jeg husker. Og så går vi helt op i middelalderen. Og nu sprang jeg lidt let hen over det, men der er faktisk også kommet et hus ude i markhaven, som vi regner med er fra middelalderen. Så det giver sådan set rigtig god mening. Men ellers, så kan vi se, at detektorfundene, som kommer nu, svarer rigtig fint til det, der er kommet i Albrechtsens, som jo ikke gik med detektor, men de fund, der kom i Albrechtsens udgravning, men også de fund, der er kommet i perioden fra Albrechtsens udgravning til vores udgravning, fordi der er gået løbende med detektor de seneste år på området. Ja.
Og så er der to spørgsmål, som lidt ligger i forlængelse af hinanden, kunne man måske sige. Det ene fra en anonym spørger, som spørger, har I nogen bud på, hvor stort område, der har været beboet? Hvor mange mennesker, der har boet i området? Som man kan sige, med antallet. Ja, det er faktisk et rigtig godt spørgsmål, og det jeg kan sige, det er, at vi har faktisk lige her i januar har forundersøgelser af det, der bliver områdets etape 2 ude i Markhaven. Så vi har haft, jeg mener, det er 20 hektar forundersøgelser. Og det vi kan se, det er, at den her plads, som jeg har vist, altså den her landsby, den fortsætter simpelthen mod øst. Så jeg vil faktisk være ked af at give et bud, fordi mit bud er, at der kommer et område på i hvert fald en tredjedel, måske nok det samme, altså en halvdel af det, vi allerede har. Og så kommer vi måske op på en landsby med 15-20 samtidig i går. Så det er et rigtig stort område, vi har at gøre med derude. Ja, så vi er slet ikke færdige endnu. Vi er slet ikke færdige. Altså, den her landsby er på ingen måde afgrænset endnu. Nej, og i forlængelse af det, så spørger Morten Nielsen, når der nu er... Han skriver så 10 gårde, men nu ved vi jo, at der er flere, ikke? Men kun 15 grave. Hvor er alle de andre? Det er jo et rigtig godt spørgsmål. Det er et rigtig godt spørgsmål. Det kan der være flere forklaringer på. Altså, dels kan der være flere gravpladser derude. Men jeg tror måske også, at man skal forestille sig, at de grave, vi finder, det er jo nok landsbyens spidser. Jeg er ikke sikker på, at alle folk nødvendigvis er blevet begravet så fint, som dem vi finder. Og det betyder, at der formentlig vil være en hel masse, som man simpelthen ikke finder spor efter. Altså rigtig mange helt generelt, så finder vi ikke nok gravpladser til den befolkning, der har været i jernalderen. Så en tolkning kunne være, at man simpelthen asken måske bare blev spredt på jorden, for eksempel. Det er i hvert fald et bud. Og så er der også lidt relateret til det, så spørger Dennis, det vil sige, at i sand forsvinder menneskefund frem for i muljord. Jeg tror, det er et spørgsmål, der relaterer sig til det med begravelserne. Ja, og faktisk så kommer jeg lidt ind på det på den næste plads også, men det er sådan, at skeletter, som ligger i sandjord, der kommer det her kalk, som er det, som der er i knoglerne, det bliver simpelthen hurtigere udvasket, og dermed forgår skelettet hurtigere, end hvis de for eksempel ligger i lerjord. Og det er formentlig grunden til, at der ikke er noget som helst bevaret der. Og jeg vil så sige, at helt generelt, så er det faktisk ikke særlig tit, at vi finder menneskerester i grave, der er så gamle. Og vi bliver lige lidt ved gravene, og Lisa spørger, er guldfundene fra gravene og så videre lokalt fremstillet, eller er de importeret fra for eksempel Romerriget? Der er ikke noget, der tyder på, at det skulle være import. Jeg tror sagtens, det her det kan være lokalt fremstillet. Ja, og Sten, lidt i samme. Er der en sammenhæng mellem Markhaven og de rige fundsteder længere mod øst? Ja, det tror jeg. Altså, jeg tror som sagt, at man skal se det som det her, niveau, hvad skal man sige, lavdeling, ikke? Hvor du har netop, nu kan man så diskutere, om det er direkte mod øst, men du har jo det her, den her Kongsgård liggende nede ved Gudme, og så har man de her rige pladser. Det her er jo et af de steder, altså mange af de her detektorpladser har der ikke været udgravninger på, men her ved vi jo helt specifikt, at der ligger en landsby, med handel, med håndværk. Og altså, det er som sagt et godt bud, at det er sådan et niveau under Gudmekongen. Ja. Og så tror jeg, der var et sidste spørgsmål, skal jeg lige sige. Må jeg jo ikke lige tilføje, og det er selvfølgelig heller ikke særlig klart, men faktisk de her guldfund, der er kommet, det er faktisk rigtig spændende, fordi de er faktisk ikke for gravende. Og det er noget, som ikke sker så tit, men vi har faktisk været så heldige, at de her fund, som vi har gjort, de kommer faktisk fra stolpehuller. Og det er sindssygt spændende, fordi det fortæller jo lidt om status på de her bygninger i stedet for. Og på de folk, der har boet i bygningerne. Så det er vi sådan set super glade for, at de ikke kommer fra gravene. Ja.
Maria, nu kommer der bare rigtig mange spørgsmål. Og jeg tænker faktisk, at vi skal gøre det, at vi simpelthen, hvis vi har tid, så tager vi dem til sidst. Og ellers så kan vi to lige svare på dem skriftligt, tror jeg, her i slutningen af live-begivenheden. Fordi at ellers så løber tiden vist for os, så jeg tror, vi skal gå videre. Ja, men vi kan jo også gøre det, at hvis der er noget, vi ikke når at få svaret på, at så laver vi en opsamling i morgen i begivenheden og får lagt svar ud der. Ja, det synes jeg er en god idé. Sådan at der ikke er nogen, der skal sidde og føle sig snydt. Ja. Godt, men det lyder som om, at vi skal ile videre. Og vi bliver ved Odense, fordi det er altså et område, hvor vi har haft rigtig mange udgravninger her i 2020. Den her gang, der skal vi lige et par kilometer længere mod syd, ned til Tittenbyen. Og hvis man ellers sådan nogenlunde følger med inde i vores historik, så er Tittenbyen et område, som vi nærmest er i hvert år og har udgravninger. Og 2020 er på ingen måde en undtagelse. Det område, vi skal ud til, det ligger i den nordlige del af Tittenbyen, og det skyldes, at Tittenbyen skal udvides med et stort område mod nord, sådan at vi kan få flere virksomheder til byen. Og det er faktisk et område, som vi startede forundersøgelser på, jeg mener det er helt tilbage i 2017, og vi blev færdige med dem i 2019. Og resultaterne, det blev det, man ser her, det er et cirka 100 hektar stort areal. Og ud af de 100 hektar, der har vi faktisk indstillet, jeg mener det er 33 hektar til udgravning. Så det er nogle meget store områder, vi har med at gøre. Og i 2020, der startede vi ud på de her udgravninger. Og vi startede mod syd. Og vi kommer så ikke til at høre om dem alle sammen. Dels er vi slet ikke færdige, og ellers så vil vi også kunne sidde her til klokken meget sent i aften. Så jeg fokuserer på et område hernede ved Fraugde Kærby. Og Fraugde Kærby, det er en landsby fra middelalderen. Og det er også det, der kommer til at afspejle sig i vores udgravning. Især her udgravningsfeltet, og igen er det med alt. Det er både dræn og en lille sjov ting. Kan I se de her fine, lange linjer, der går her? Det er spor af marksystemer. Det er simpelthen agerrener, som vi har liggende der. Men hvis vi fjerner alle de her ting, så det vi ender op med, det er igen konstruktionerne, som der var derude. Og vi starter med det ældste, som vi plejer. Og det er de huse, vi ser her. Og her er vi tilbage igen i yngre romersk jernalder, ældre germansk jernalder. Og vi kan lige zoome ind på et af husene. Det er sådan et meget klassisk hus med det træskibet hus. Og så kan man se de her dobbeltsatte vægforløb. Det er sådan meget karakteristisk for den her periodes huse, og det gør det bare dejligt let at datere. Men de ligger altså lidt trukket tilbage fra den eksisterende Fraugde Kærby. Og hvis jeg lige går tilbage, så herovre i det her areal her, der har vi ikke gravet endnu, men det skal vi til i år. Der ved vi, at der ligger resten af den her bebyggelse fra den periode. Så den finder vi altså herovre vest for arealet. Men ellers så det, vi skal fokusere på, det er sådan set området herop imod Fraugde Kærby. Fordi som I kan se, så ligger der en hel masse huse heroppe. Og her er vi altså rykket op i middelalderen. Og det er vi, eller det kan vi se på grund af de hustyper, som der kommer. Det vi har her, det er nemlig etskibet rammehuse, som vi kalder dem. Og det der er forskellen fra de træskibet, det er, at i et etskibet hus, der står de tagbærende stolper i selve væggen. Det vil sige, at man har kun et rum inde i huset. Men det der også er lidt skægt her, det er at man kan simpelthen se hvordan de ligger sådan på række. Og det ser faktisk ud til at de her rækker som vi har, det er toftegrænserne. Jeg kan lige tage det næste billede. Det her det er et original et kort over Fraugde Kærby fra 1800-tallet, og her ser man vejforløbet og de eksisterende gårde på det her tidspunkt. Og på bagkanten af de her gårde, der har vi altså den middelalderlige bebyggelse,
med de her toftegrænser. Så det er faktisk rigtig, rigtig spændende. Normalt så er toftegrænserne faktisk hegn eller grøfter, men her der ser det simpelthen ud til, at det er husene, der har udgjort skellet imellem de enkelte gårde. Vores forløbige datering af den her bebyggelse, det er 1200-tallet, 1300-tallet, og det er på baggrund af den keramik, vi har fundet. Det er også til dels på baggrund af hustyperne, men den her hustype er lidt svær at datere, fordi den faktisk har en meget lang datering. Den fortsætter faktisk helt op til 1800-tallet, så derfor kan det godt være lidt svært at datere på baggrund af det. Vi har nu også en fornemmelse af, at der godt kan gemme sig noget ældre bebyggelse i det her, altså noget vikingetid, måske noget yngre germansk jernalder. Man ser ofte, at vikingetiden den ligger helt tilbagetrukket på de her toftegrænser. Og vi har altså også fundet et enkelt spænde fra vikingetiden i det her område her. Så nu må vi se. Jeg kommer til at sige det her mange gange, men når koster 14-dateringerne kommer, så kan det være, at vi kan blive lidt klogere på det. Og indtil der vil jeg tillade mig at sige, at det ser sådan set ud til, at vi har en ubrudt bebyggelse her ved Fraugde Kærby, der går helt tilbage fra omkring år 300 efter Kristi og frem til i dag. Så man må sige, at det er en landsby med en lang historie. Men ud over bebyggelsen, så havde vi faktisk også her en af de her spændende, gravpladser. Og den ligger hernede. Og den ser sådan her ud på opmålingerne. Og den minder tidsmæssigt meget om den, vi havde i Markhaven. Og egentlig også på den måde, den er indrettet på. Dateringsmæssigt, der ligger den i yngre romersk jernalder. Ældre germansk jernalder. Og igen har vi også en plads, hvor vi har brandgrav, altså urnegrav. Det er det, vi ser her. Dem har vi 35 af. Og så har vi 12 jordfæstegrave. Så den minder i opbygning og datering rigtig meget om Markhaven. Men hvor den i Markhaven var et eksempel på virkelig rige gaver, så er det her et eksempel på... Og det er nok et lidt forkert ord, men en mere normal gravplads fra perioden. Til gengæld så har den her nogle andre lidt spændende kvaliteter. Og her ser vi en af dem, og jeg starter selvfølgelig med at vise den grav, som formentlig har været den fornemmeste. Det vi ser her, det er en kammergrav. Det vil sige, at afdøde er blevet begravet i et formentlig nedgravet trækammer. Og det kan vi se. Ud fra den her, I kan se, der er sådan en sort streg hele vejen rundt. Og det er simpelthen aftryk af den her kammer, det her kammer, som afdøde er blevet lagt i. Derudover så har vi faktisk også spor af afdøde. Man kan se, der er lige nogle meget svage knogleaftryk her. Og det man kan se, det er, at afdøde er blevet lagt ned i det, vi kalder for en hokkerstilling, og som er den måde, man begraver folk på i forhistorien. Og det er egentlig bare, det betyder, at afdøde er blevet lagt på siden, og så har man trukket knæene op under afdøde. Derudover så er der, man kan se det her, der ligger nogle metaller, det er blandt andet nogle knive, der ligger her i graven. Her, der er... Man kan næsten se, at her der er det lerjord, og det er formentlig grunden til, at vi har noget menneskeligt bevaret. Hvis vi lige kigger nærmere på kammergraven, så kan vi faktisk også her meget tydeligt se, hvordan den er opbygget. Vi har de her spejlkløde pæle, som har været brugt til opbygningen af den her kammergrav. Så en virkelig, virkelig spændende grav, men jo ikke rig på samme måde som dem, vi så i Markhaven. En anden grav, som er meget spændende, det er den her grav, hvor vi kan se, at her er afdøde næsten ikke perfekt bevaret, men i hvert fald rigtig godt bevaret. Og vi har en fornemmelse af, at det her er en kvindegrav. Her har vi kraniet, og på bagsiden af hovedet, der har vi noget metal, som gør, at vi tænker, at man nok har haft en eller anden form for hårdbrydelse på, og det er en af grundene til, at vi tror, at det her det er en kvindegrav. En anden grund er, at vedkommende holder en kam her i hånden. I kan også se, at
Hun er lagt på siden i hockerstilling, som den anden person også var. Derudover så har hun fået en række lerkar med sig. Dem ser vi her. Små, fine lerkar. Og noget af det, som vi jo ser frem til, det er at få tømt de her lerkar, finde ud af, hvad er det, hun har fået med sig i graven, og se, om vi kan se, om det er rester af grød, eller om der er korn i, eller om der måske har været øl eller lignende i. Så det bliver igen nogle af de her resultater, vi kommer til at glæde os til at få, når engang der er nogle naturvidenskabelige folk, der har siddet og kigget på de her ting. Ja, det var Tittenbyen. Har vi nogle spørgsmål, Kirstine? Tak, jeg skulle bare lige have slået mikrofonen ja. til. Ja, vi har nogle spørgsmål, og nu skal jeg lige se. Men de knytter sig til Markhaven. Ja. Så vi vender lige tilbage. Der er blandt andet en, der spørger, om der ligesom er et stop i bebyggelsen, som kan forklares med katastrofeåret 536. Men jeg tror, at for det første, så er vi vist ikke så langt med dateringer, og spørgsmålet er, om vi kan se noget. Kan vi se nogen, brud derude? Nej, ikke på det her tidspunkt. Der er ikke nogen brud. Og faktisk så ser det ud til, altså der er helt kontinuerlig bebyggelse fra altså før år 0 og frem til i hvert fald 800-900-tallet. Om der så er et lille brud, hvor der efter der kommer noget middelalder, det er muligt, men vi har altså faktisk en kontinuerlig bebyggelse. Den går fra enkeltliggende gårde, altså en mindre bebyggelse, hvor vi har nogle enkeltliggende gårde, til den her massive bebyggelse i form af landsbystrukturen. Men der er ikke nogen ophold eller noget. I hvert fald ikke nogen, som vi endnu kan aflæse af det, vi har udgravet. Så skal vi ind og kigge nærmere på dateringerne. Men jeg vil sige, det ville faktisk overraske mig meget, hvis det var. Ja, ikke alle blev påvirket af det. Hvad hedder det? Og så, ja, nu kan jeg jo se, at klokken den er blevet 21.02. Vi fortsætter. Vi har jo stadigvæk en plads på programmet. Jeg synes også, at vi lige skal have et par af de her spørgsmål. Og så må vi bede om tilgivelse for at gå over tiden. Ja. Og hvis man bliver nødt til at begrænse sig. Ja. Og hvis hunden skal luftes eller noget andet, så ligger det her jo som en optagelse, som man kan gå ind og spole i og se den del af det, man ikke havde tid til. Nå, men der er en, der spørger her, hvilken landsby mener I har fundet? Et hjørne af siden eller af Rulev, vel næppe Bullerup, er der en, der spørger. Peter, undskyld. Ja. Yeah. Det var et godt spørgsmål. Jeg er ikke sikker på, at vi kan sætte navn på. Altså, det vil jeg være ked af at gøre på nuværende tidspunkt. Fordi mange af de her landsbyer går tilbage til middelalderen. Men om det lige altså, er nøjagtigt dem, vi kan trække tilbage, der skal vi vist lige kigge lidt mere på resultaterne, når vi er færdige. Kig på kortmateriale, kig på ejerlavsgrænser. Så den vil jeg sige, den kommer senere, det svar, når vi er nået længere med vores bearbejdning af pladsen. Ja. Og Maria, ved du hvad, så synes jeg, at du skal fortsætte. Så vi lige får det sidste med os, og så må vi følge op bagefter. Ja, godt. Jamen så synes jeg lige, vi skal ile videre, og den her gang, der rykker vi ned på Sydvestfyn, ned til Hårby, fordi her sluttede vi året af, og det gjorde vi her ved kirken i Hårby. Og Hårby Kirke er en romansk kirke. Og det er sådan, at der skal bygges lige op og ned af den her kirke. Og det tror jeg, de fleste arkeologer altid synes er meget spændende, når der er nogen, der vælger at bygge sig tæt på en middelalderkirke. Og det viser sig også her, at det blev rigtig, rigtig spændende, det der kom. Og her ser I planen. I kan godt se, at det ser vildt spændende ud. Det, der kom her, det er, at I kan efterhånden snart genkende det. I kan se, at der er en hel række af huse her. Og ligesom i Fraude Kærby, så er de huse, vi har her, det er et skibet rammehuse. Det vil sige, at vi er i middelalderen. Fundmaterialet er ikke voldsomt herude, så vi daterer indtil videre på baggrund af husene.
Og vi er formentlig igen i 1200-tallet, måske 1300-tallet, men der er også noget ved hustyperne, der antyder, at vi måske også godt kan trække den lidt længere tilbage i tid. Blandt andet kan I se den her blå, konstruktion, der ligger her. Der er det ligesom om, der er en let buning på væggen. Og det gør, at vi har en formodning om, at det her hus måske er hjemmehørende i 1100-tallet. Men det er noget, vi bliver klogere på, når vi får vores kulstof 14-dateringer. Men ud over de her huse her, som med al sandsynlighed knytter sig til Landsbykirken, så er der faktisk også en række mindre bygninger, måske økonomibygninger, som måske er træskibede huse, og som godt kan være ældre. De kan måske være helt tilbage fra vikingetiden, måske endda fra yngre germansk jernalder. Det kunne være rigtig interessant, hvis det var det, fordi noget andet, som vi fandt her, det er de her meget røde pletter, som I kan se. Og det er nok i virkeligheden dem, der gør den her plads til noget, jeg vil tillade at kalde det næsten helt ekstraordinært. Fordi det er nemlig såkaldte gruppehuse. Og dem finder vi faktisk ikke så tit på Fyn, så det er altid vældig, vældig spændende, når vi får mulighed for at undersøge sådan nogle pladser. Gruppehuse, det er små værkstedshytter, hvor man har gravet gulvet lidt ned i jorden, så når man har siddet nede i jorden. Og så kan de være med fast overdækning, altså med trætag, altså sådan at man har en reel hytte. Men det kan også være en mere eller mindre permanent overdækning, som et telt for eksempel, eller ristflætning. Men sådan her ser de altså ud, når vi finder dem. Det er sådan en stor mørk gruppe. Det vi kunne se, da vi gravede dem, det var, at i de her gruppehuse, der kom der halvkuglekar, og det gør, at vi kan datere dem til vikingetid. Og derudover, så var der i rigtig mange af de her gruppehuse vævevægte, og der kom også i et af dem den her fine tenvægt. Og det gør, at det er helt logisk at konkludere, at det man har siddet og arbejdet med i de her små hytter, det er tekstilfremstilling. Vi har jo ikke en samtidig bebyggelse, enten de her enkelte små huse, som måske kan være samtidige. Så umiddelbart så ser det ud til, at man har en tekstilproduktion sådan ude i det blå. Derfor løfter man selvfølgelig øjnene lidt op og kigger lidt op på landskabet. Og lige på den anden side af Hårby Kirke, der ligger der det her område, som I kan se, der er markeret med sort. De her streger er egentlig bare trukket sådan lidt, ikke tilfældigt, men ud fra, hvad vi nu har af oplysninger. Og det vi har her, det er et område, hvor vi ved, der ligger gruppehuse. Og det ved vi, fordi der har været taget nogle luftfotos, hvor de meget tydeligt står frem. Og vi ved det også, fordi at museet har lavet nogle forundersøgelser der, hvor vi har påtruffet de her gruppehuse. Og et kulturlag. Vi har nemlig også fået påvist et ret stort kulturlag med rigtig mange ildskørnede sten. Og det her kulturlag, det er en type, som især påtræffes ved storgårde, som f.eks. Tissø på Sjælland. Og endelig, så kan I også se, at her der er der også sådan en sværm af stjerner. Og det repræsenterer mere end 500 metalfund, som er gjort i det her område. Det vi kan se ud fra metalfundene, det er, at det er værkstedsaffald. Vi har spor efter smedning, vi har spor efter støbning af bronze og sølv. Og derudover så har vi rigtig mange spor efter handel. Der er mønter, der er betalingssølv, vi har også vægtlodder. Og så har vi nogle fund, som er af en helt særlig høj håndværksmæssig kvalitet. Og I kender sikkert fundene. Vi har for eksempel den her meget, meget fine Valkyrie fra Hårby. Og vi har den her fine vikingeskibsfibel. Og en hel række andre virkelig, virkelig flotte fund herfra. Og det vidner altså om, at vi har et område af en helt særlig karakter. Formentlig så er det altså en eller anden handelsplads, hvor man både har haft handel og værkstedsfunktioner. Og vores bedste bud er, at et eller andet sted i det her område her, altså hvor vi, altså det er jo trods alt begrænset, hvor meget vi har undersøgt, det er de her
grøfter, vi har lagt, og så er det vores udgravning herover. Men et eller andet sted i det her område, der ligger der formentlig en stormandsgård, som har stået for den her plads. Og løfter vi øjnene endnu højere op, så kan I se, at vores plads ligger her ved Hårby, men hernede ved Gammeltoften, ved Strandby, der er der for en del år siden blevet udgravet en anløbsplads, hvor der også er kommet de her grubehus. Der er kommet rigtig mange grubehus dernede. De grubehus, der er kommet her, de viser helt klart også tegn på tekstilproduktion. Men derudover så viser de også fund, der peger på reparationer af skibe. Der er rigtig mange klinknavler for eksempel. Og tanken er, at det man har at gøre med hernede, det er en anløbsplads, hvor man har repareret skibe, hvor man har måske også bygget skibe. Og den her tekstilproduktion, der har været, har måske i virkeligheden været en produktion af sejl til skibene. Og tanken kunne jo så være nemt, i hvert fald nærliggende, at pladsen op ved Hårby er en baglandsboplads til den her Strandbyplads, hvor man måske har haft den her stormand boende, som har stået både for anløbspladsen, men også den her store handelsplads op ved Hårby. Det her det er helt sikkert noget, som vi kommer til at arbejde rigtig meget mere med, fordi det er super spændende. Så jeg er også helt sikker på, at det er noget, I fremtiden vil komme til at høre mere om fra os af. Men ellers, så tror jeg, at jeg har været igennem mine pladser nu, så nu er det bare med at stille spørgsmål. Vi har, hvis folk snart kan klare mere, så kan vi lige tage nogle minutter med spørgsmål. Ja. Det håber vi, kan. Vi kan lige starte med det sidste tilkommende spørgsmål her. En, der spørger, der er mange lokaliteter med flotte metaldetektorfund, og om vi har undersøgt nogle af dem med geofysiske metoder for at få et overblik for eventuelle udgravninger. Og jeg var lige ved at svare, Maria, men jeg tænkte, jeg hellere lige måtte vente med dig. Jeg tror ikke, der er nogen af de konkrete pladser her, vi har haft undersøgt. Det er der ikke, og det er der egentlig også en meget god grund til. Altså alle de pladser, jeg har præsenteret her, har jo været det, vi kalder for bygherrebetalt arkeologi. Og selvom det kan være rigtig spændende, det her med at undersøge med forskellige geoundersøgelser, så er det ikke noget, vi kan bruge som en præcis målestok for, hvad der er. Så her der vil man altid gå ind og lave en regulær forundersøgelse. Men vi har jo andre projekter fra 2020, hvor vi har været inde netop med jordradar og lignende og prøve at lave undersøgelser. Fordi det er faktisk rigtig spændende, og det er et felt, der udvikler sig rigtig meget her i de her år her. Ja, absolut. Og det er jo også noget, vi tester, ligesom, hvad de metoder kan give os i forhold til, hvad udgravningerne og forundersøgelserne. Og der er jo ikke nogen tvivl. Ja, der er jo ikke nogen tvivl om, at sådan en plads her, som den ved Hårby, hvor vi indtil videre kun har trukket nogle grøfter, det kunne være rigtig, rigtig spændende at prøve at kigge på og se, hvad man kunne få ud af det der, og man ville kunne se de her grubehuse med en georadar for eksempel. Ja, absolut. Så har vi et dejligt konkret spørgsmål, som kommer helt tilbage, rækker helt tilbage til Markhaven. Et spørgsmål fra Mette, der spørger, hvad var dubskoen? Dubskoen? Det er et dejligt konkret spørgsmål, og det er sådan set også nemt at forklare, tror jeg nok. Det kan fx være, hvis du har en sværskede eller en skede til en dolk, så nede for enden, så har man sådan et lille afsluttende stykke, og det er det, der hedder en dubsko. Ja, præcis. Men Maria, jeg tror, at vi kan, nu skal jeg lige se, nej, jeg overskrev. Spørgsmål, der kommer ind her. Lad os se. Nu prøver vi lige. Nu ser vi lige at offentliggøre de her spørgsmål, og så kan vi lige tage dem. Ja, Sten blandt andet skriver, at havsmarken på Ærø er et godt eksempel. Og det, det han mener, det er jo, at der er lavet geofysiske målinger, før vi lavede undersøgelser der i sommer. Det var jo den, du tænkte på, ikke? Ja, det var det. Ja. Ja, nu skal vi se her. Er der udgivet, spørger Anne Hansen, eller bliver der udgivet en artikel eller andet om udgravningen i Fraugde Kærby? Det tør jeg godt love, at det gør der. Men jeg må også bare sige, at man skal nok væbne sig med lidt tålmodighed. Ja,
Og så spørger Morten H. Nielsen, Hårby betyder muligvis byen i skoven, så produktion af skibe i Strandby med tømmer i baghaven i Hårby er vel ikke utænkeligt? Absolut ikke. Ja. Jamen Maria, jeg tror, at vi har været sådan nogenlunde rundt om det hele, og, og resten det lover vi at, at tage på, på Facebook-siden efterfølgende. Jeg har noteret mig, hvad vi ikke har nået at svare på. Det er super. Jamen så håber jeg, at I har haft en god aften, og så håber jeg også, at I har lyst til at kigge med igen på næste onsdag, hvor jeg lover at fortælle om det her fine, fine svær, og i øvrigt alle de andre lækre ting, vi har fundet.